Jeg var her i sommer, var jeg på Læsø sammen med en patient her fra hospice. Han havde et stort ønske om at komme over og se et sted med islandske heste, hvor han havde været på rideferie. Og det var også en rigtig god oplevelse for os begge to. For jeg interesserer mig jo også for islandske heste, så det havde vi jo til fælles. Så kørte vi en tur rundt på Læsø, hvor det bare var sådan stille nærvær. Så jeg kørte bilen, og han nød bare at kigge ud af vinduet og mindes de ting, der var. Det eneste, vi er sikre på, når vi bliver født, er, at vi skal dø. Alligevel er det, som om døden er og bliver tabu for mange af os. I december 2017 fik vi lov til at flytte ind på Hospice Vendsyssel. Vi havde ingen aftaler på forhånd. Nogle af de syge og pårørende gav os lov til at filme, mens andre ikke gjorde. Her er, hvad vi oplevede. 7 døgn på hospice. Ja, men vi skulle snakke om Jan her. Ja. En 63-årig mand med en hypofaringscancer. Det er hans største problem, det er alt det slim, han producerer. Mm. Så Birte sagde til ham i går, hun synes, han skulle prøve at sætte vandforbrug til hans sonde med lidt ned. Ja. Og det føler han faktisk, at jeg har hjulpet. Ja. Vi kunne også give ham noget medicin, som tørrer hans slimhinder lidt ud. Ja, nu tænker du på Rubinul. Ja. Tror du, det kunne være en... Det tænkte jeg, det var nemlig det, jeg tænkte en på, god det idé. Kunne være en idé. Ja. Men det er det, der er hans hovedproblem. Ja. Ikke noget med smerter. Han har en lille smule smerter, og jeg gav ham en tegnestift i aftes, hvor han får morfin i nu. Man skal vende sig til den tanke, at man ikke kan helbrede den patient, man sidder overfor. Men der er måske nogle andre ting, man kan gøre for vedkommende. Det er jo en opgave, som jeg virkelig synes er værd at gøre. Og så noget, der er værd at gøre, det er jo som bekendt også værd at gøre ordentligt. Så det er værd at lægge noget energi i. Så det prøver jeg på. Men vi må lige snakke med ham og høre, hvad han synes. Han taler lidt lavt, fordi han har taleproblemer. Ja. Han er meget afklaret med situationen. Mm. Skal vi gå ind til ham? Ja. Konen er også meget slidt. Ja. Jeg har lige haft sådan et par episoder, hvor hun græd, og hun sagde, at det er først nu, jeg er begyndt at bede om hjælp. Mm. Hvis du vil være med, Niels, så skal du bare sætte dig ind så. Jeg tror, det kan være ved vinduet, der kan der være en stol til os. Jo, en til. Jamen, så lukker vi døren så. Agnetas rolle betyder noget for os, både når vi holder hvilepuls, som er, man kan sige, personalets mulighed en gang om ugen i et kvarter for at få pulsen i ro, samle sig om noget godt musik og lade tankerne flyde og vaske tavlen ren. Vi skal tænde nogle lys, som vi plejer. Og vi tænder lys i dag for Bjarne og Poul Henrik Mortensen. Vi tænder lys for dem, der døde i ugen, og vi tænder et lys også for dem, der stadigvæk er her. Vi tænder et lys for de pårørende, og vi tænder et lys for os. Det er sådan omsorg for personalet også. Og det, hun synger, det er en tekst, som handler om, hvordan hun bærer sit barn igennem forskellige situationer, hvor barnet har brug for at blive buret. Og det har vi jo, kan vi sige, som vores opgave herinde også, at bære forskellige ting. Så det kan koble sammen med vores arbejde på den måde. Det, jeg bruger hvilepuls til, det er at komme helt ned i gear og lige få tankerne lidt væk. Det er jo en meget intens hverdag, vi har mange gange. Agnete, hun er god til at finde noget god musik, så lad mig give hen så godt som muligt til det. Og så er man klar til at gå ned til de pårørende eller patienten igen. Og jeg synes godt, man kan mærke det, hvis man står i noget, der er tungt eller svært at være i. Så får man lige sådan et ekstra løft. Det er en af de vigtigste ting her på hospice, at man passer på sig selv. Og det
pointerer jeg også nogle gange derinde, at man skal virkelig tænke på, at vi giver så meget, så man kan faktisk blive tom på et tidspunkt. Man har brug for at fylde på. Og det kan man gøre ved at lytte til musik. Gør det samme. Så er musikken slut. Så det kan I bære med. Den musik, den fortsætter. Jeg håber, I kunne lide det. Goddag. Hej. Lars Bynemann. Jeg er læge her. Jeg skulle snakke med dig og gå stuegang herinde hos dig. Goddag. Tusind tak. Lars. Hej med dig. Gizmo. Det er Jens. Det er Jens hund. Gizmo. Ja. Ja, det største problem for dig, det var det med slimet, snakkede vi om her til morgen. Ja. Men du fortalte mig, at det var lidt mindre, efter du havde taget mindre vand. Jeg har ikke fået så meget vand at skylle efter. Nej. Du har jo fået noget antibiotisk medicin, altså sådan noget penicillin, lignende noget, mens du har været indlagt på sygehuset. Men det er jo sluttet nu. Og jeg synes, at vi skal vente med at give dig mere af det, indtil vi sådan ser lige, hvordan det går. Og hvis vi skal give dig en ny kur, så tror jeg også lige, at vi skal tage en lille prøve af slimet, så vi kan se, at du også får den rigtige slags, hvis du skal have noget igen. Det lyder som om, der er meget godt styr på både det med smerterne og det med sekretionen, synes jeg. Vi snakker om det der med, at I havde fået snakket om nogle ting, der er Susan med afklaring. Ja, altså, vi skulle have sønnen sammen, og hvad der nu hedder. Ja. Det ville jeg jo ikke have aftes. Ja. Og I skrev det ned også? Susan har siddet med, ja. I skal bremse. Ja. Og det fandt vi ud af. For 2 år siden, der blev jo også mødre de døde, også i november. Ja, det kan Susan skulle fortælle, under hvad stemmen jeg har. Mm. Vi har børn, der selv har familie og sådan noget. Det der med at passe en grav og alt sådan nogle ting der. Så vi ville brændes begge to og så i en fælles grav. Mm. Det er godt at have snakket om sådan noget inden. Ja. Det er jo ikke et tabu. Nej. Ja. Altså, det synes jeg ikke. Nej. Du er meget åben om det i hvert fald. Jamen, jeg har ikke nogen andre mulighed. Nej. Det er nemmere for mig, når han er så afklaret, som han er. Så kan vi jo tale frit om tingene. Vores pårørende, de kommer jo oftest på sygehus, hvor de dør. Og så bliver det på en eller anden måde distanceret lidt i forhold til, hvis det skete derhjemme, tror jeg. Og så er der nogle professionelle mennesker, som tager sig af mange af de ting, som vi ellers selv skulle tage os af. Og det er også med til, at de har at distancere os fra godt. Døden, tror jeg. Så tror jeg, jeg vil gå videre til den næste patient. Ja. Vi tænder lyset, der brænder i respekt for den, der er død, og som familien har mistet. Og det brænder indtil bedemanden har afhentet dagen efter. For os er det en del af vejen på at afslutte et forløb. En del af vores ritualer også for at vise, nu er det her, vi er kommet til. Nu ved vi lige nøjagtigt, at døden er indtrådt. Og vi markerer ligesom også over for familien, at det er stor betydning for os, at det lys, det brænder. Helt tilbage i gamle dage, der stillede man sig ud, når ligfærdet kom, i respekt for den, der var død. Og jeg har også set det i udlandet, at man træder frem ved kanten af vejen og viser respekt for den døde. For os er det en helt naturlig del at vise familien den respekt, at det her menneske har betydet en stor del for os i livet, og også som død vise den respekt, at nu kører du herfra, og vi vil gerne tage afsked med dig.
Det er også der, vi ligesom afslutter et forløb. Vi afslutter også i mange forskellige tempi. Så vi får også der vist alle i familien, der, at vi er. Vi står ved, hvad vi har været for hinanden som levende, og nu er han død. Og det respekterer vi, at det er den situation, I står i, og vi vil gerne ære ham. Det her, det er så vores opholdsstue, Janne. Ja. Skal jeg have ribbenstein? Ja, det har jeg set. Ved du hvad? Det er så dejligt, fordi... Ja, jeg kan du klare ting til dig, dem. Det er sådan noget, man ikke laver til sig selv, når man kun skal lave mad til en. Ja, ja. Så det glæder du dig til. Det glæder jeg mig vildt, det her. Det gør jeg godt. Du må nøjes med duften. Jo, jo. Tak og tanker til jer, eller hvad den hedder, dem der. Ja. Ja, jeg spotter. Har du spottet? Hvad spotter du? Skal du over kigge? Ja, det tror jeg da lige, vi skal. Ja. Det er kun i juletiden, vi har det her, Jan. Ja. Ja. Kunne du tænke dig at dufte noget af det? Ja. Ja, den der. Den er sgu af, det ved jeg. Der står mig til. Ja, jeg tror, den måske har været lidt smule mere spredtagt, den der, ikke? Nå. Hvad årstal er der på det? Årstal, siger du? Nå, jamen, det kan jeg godt have. Det står der ikke noget om. Jeg kan godt have nogle årstal. Tror du det? Jo, ja. 1705. Ja, det er det. Det er godt nok. Hvad så den her? Ja, jamen, det kan jeg lukke til at bare åbne proppen. Kan du bare åbne proppen? Ja, den er god. Den er god. Ja, den det skal gå. Og konkurs, ja, præcis. Ja, altså nu, ja. Ja. Jeg arbejder i konkurs, det gør jeg sgu det der. Ja. Det er godt. Skal vi have en med ned på stuen? Ja, jeg kunne også have lyst til. Mm-hmm. Ja, det vil jeg, ja. Det vil du gerne? Ja. Du siger selv, hvor meget du vil have. Det er ret meget. Ja. Det er jo ikke ret meget, der kan løbe mere gang. Nej, men smagen er der. Ja. Er der mere, du gerne vil se på rundvisningen her? Nej, jeg vil ikke ved at køre hjemover nu. Skal vi køre hjemover? Ja. Jeg synes, det svimler lidt. Vil du bære den? Ja. Nå ja. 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 Nå. Har du lyst til det, Gizmo? Sådan. Er vi klar? Hvor mange bor der inde her? Hvad siger du? Hvor mange er der plads til her? Der er 9 pladser. 9? 9 store, ja. Så er det, ja, så er vi kommet hjem igen. Og igen, jeg flyttede ind her. Hvad siger du? Jeg har fået navnskilt på. Ja, det har du hele tiden haft. Har du ikke set det, da du kom? Nej. Det har vi på alle stuerne. Har du snakket med Niels om det der med det bord der ind til de frivillige? Nej. Til i eftermiddag? Det har jeg ikke. Nå, det skal vi lige huske, når han kommer ind. Vores fornemmeste opgave ved at være her, det er jo simpelthen vores patienter. De er jo vores et og alt, altså, og de skal have det godt. Og det er, som ynder at sige, det er mindekost, de spiser. Det er simpelthen deres minder i maden. Som er vores primære opgave at finde ud af, hvad det er, de
kan lide. Og så selvfølgelig at passe på deres pårørende og sørge for, at de får noget at spise, så de har kræfter til at være her. Det er selvfølgelig en af de vigtige ting. Man skal ikke spise op for at være her. Altså, det er simpelthen, om det er en teskefuld, man spiser. Bare det, man får noget ned, og bare det der glæden over, at man ligesom får et eller andet at spise. Fordi det er ikke de store kulinariske oplevelser, man ligesom er ude i her. Det er de små dagligdags ting, som gør glæden. Vi havde på et tidspunkt en dame fra Grønland, og hendes allerstørste ønske, det var at få et kogt torskehoved. Og det, så satte vi jo i gang, og så var vi ved fiskehandlerne og hentede et torskehoved. Og det kom hjem, og gik, så tog vi det i et fad og gik op på stuen, og så tænkte det er jo simpelthen hende, der er den professionelle i at koge sådan lidt, det er jo flæk også. Så hun var oppe og snakke med hende, hvad vi gør og hvad vi ikke gør. Så sagde hun, det vigtigste ting, det er simpelthen, hvordan man salter det. Så sagde, ved du hvad, du har din kørestol, så kommer du ned til mig, når vi skal det. Så hun kom ned i køkkenet, og da vi skulle salte, så var hun så med til at salte, og hun nød simpelthen glæden ved at se hende spise det her torskehoved. Det var simpelthen alt værd. Jamen Susan, vi skal prøve at have sådan en pårørende samtale i dag, som kun handler om dig, fordi at her på hospice er det ikke kun patienten, det handler om, det er også den pårørende. Altså det, at I er her, er jo en stor hjælp, og jeg synes, det er rigtig dejligt, at der er nogen hernede, der spørger ind til mig, fordi det er det altså ikke ret mange, der gør, når man møder mennesker på gaden, eller når man møder naboer. Hvordan går det med Jan? Jamen, det går jo ned ad bakke, og så siger de, nå. Og så kan man ligesom fornemme, at nogle dage, så skal man ikke sige mere, fordi det kan de bare ikke have, og de er egentlig heller ikke interesseret. Alle de siger, du skal bare komme. Du kan bare komme forbi, hvis du vil have noget mad eller et eller andet. Det gider jeg ikke, fordi din dør den altid lukker, du aldrig hjemme. Så hvis du vil noget, så kommer du til mig. Det sværeste er jo nok at se i øjnene, at han skal dø. Altså, at for eksempel, han sagde før han kom herned, at han gerne vil hjem juleaften. Og nu snakker jeg allerede om, at han skal hjem i morgen. Og så siger han, hvorfor skal jeg allerede det? Og så måtte jeg jo sige til ham, at det er måske fordi, I vurderer, at det er nu, du skal hjem, hvis du skal nå det. Og så bliver det lige pludselig meget nærværende, at der er måske ikke, han er måske ikke juleaften. Og så, hvad er det, han gerne vil nå at have gjort? Jeg tror bare, han vil hjem og kigge. Ja. Altså, jeg tror ikke, han skal noget. Nej. Han skal bare hjem og kigge. Altså, jeg tror egentlig, at Jan, han er mere sådan nøgtern omkring det. Altså, han har nok i længere tid end jeg vidst, hvad vej det ville gå. Altså, hvor jeg har været lidt sådan, jamen, der må de da finde ud af et eller andet. Det kan da ikke fejle inden i 2017 med alt det, de kan. Ja, det må da kunne, altså så gammel er han jo heller ikke, altså. Hvis nu han var 93, så kunne vi snakke om det. Han ville gerne have ren besked. Ja, det ville han. Han ville jo helst have ren besked. Altså det der flår om, hvordan Filihut, det dur han ikke til. Altså kalde en skål for en skål, det ved man hvad. Ja, dit håb det er, at han... Altså mit ønske for Jan, det er, at det går hurtigt, så han ikke skal lide. Ja. For jeg synes, det er så hårdt at se... Et menneske, som han har kæmpet for mig, han har gjort mig til den, jeg er, at han skal have det sådan, det synes jeg er så synd, for det har han ikke fortjent. Mm. Og så jeg ønsker, at det går hurtigt. Men jeg ved også, at det bliver mig, der kommer til at stå og være rigtig, rigtig sårbar, rigtig længe bagefter. Mm. Men det er okay. Ja. Men så er det jo rart, at der er nogen, man kan sige det til. Er du klar, Jan? Ja. Taxaen, den er kommet.
Så vender vi lige rundt. Så kan vi lige sætte på herovre. Så kører vi nok Skagen. For det første så føler jeg mig utrolig privilegeret, at jeg har den mulighed for at gøre det for min patient. Så jeg synes jo, det er nogle store oplevelser at være med til at give noget til dem, som har store ønsker om en sidste oplevelse. Det kræver stort mod af sådan en som Jan at tage på sådan en tur. Så det håber jeg, at han holder fast i, at han tør tage afsted sammen med os. Hej. Kan du tage den her? Lige hold den, så hjælper jeg lige ind. Jeg forventer, at det bliver en rørende dag, hvor måske hans hustru Susan bliver meget følelsesladet. Jan er jo ikke en mand, der viser mange følelser, men jeg tror også, at det bliver følelsesladet for ham. Ja, tak. Altså, jeg synes jo, at jeg er så heldig at få lov til at være en del af de oplevelser sammen med patienterne. Det synes også, at det giver energi på en anden måde, end at have en god arbejdsdag. Altså, så er det er jo stadigvæk en arbejdsdag, men det er jo også en oplevelse til mig. Så kommer vi også forbi, hvor jeg er født. Mm. Hvor er det, du er født, Anjan? Lige hernede. Jeg er født i det gule lav. Det lille gule lav? Det gule lav. Ja. Der var jeg der. Ja. Der er jeg født inden. Ja. 53 år siden. Mm. Så skal vi her. Så kommer vi næsten i stedet hen. Det er så her, inden jeg bor. Lige der. Åh, bitte ven. Kom og se, hvem der er her. Åh, hej, skal jeg. Ja. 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 Så, gå til mor. Ja. Skal du gå til mor? Hej, skal jeg. Hvis jeg lige går foran her. Ja. Så. Kan du ikke lade gå ind? Prøv at se, hvis du... Så. Det er godt, hvis den er. Sådan. Ja, lille skat. Selvfølgelig er du der. Jeg skal bare lige ind i stuen og sætte. Kom, skal du gå ind i stuen? Ja, ind i stuen. Kom, ind i stuen. Så kom der. Jeg går lige over og henter Peter, fordi han sagde, at de skulle i byen, og han har ventet hele formen. Så kan jeg også godt gå og hente ham, hvis det er. Ja, det må du gerne. Ja, nu skal jeg lige vise dig, hvor det er. Ja, fru Jensen startede derovre. Dejligt, Peter. Hej. Ja, så har jeg. Hej. Har du færdig, så det med hjem? Ja. Okay. Han er en sygeplejerske og filmholder det hele med ham. Ja. Han er næsten fornem. Og så passer de godt nok på dig derovre. Der er ikke noget der. Nej. Der er ikke noget der. Det er 24 timer døgn. Ja. Og Susan kommer også meget. Ja. Jo. Ja. I går da turde jeg næsten ikke at køre hjem. Jeg var simpelthen så led ved at køre hjem. Fordi Jan var dårlig. Ja, men jeg havde simpelthen også bare... Jeg var så træt, men jeg er jo heldig. Man sover jo ikke. Og jeg sover jo heller ikke, selvom jeg tager hjem. Altså. Men det er jo også, når man er så presset, som du er, og har så mange tanker om, hvad der skal ske, og hvad fremtiden bringer sig. Og så havde vi jo haft den der samtale i går. Ja. Den satte jo også gang i en hel masse tanker. Ja.
Og så, ja, og så oplevede vi det der, de sang naboen der ude, ikke? Ja. Det var sådan, da de begyndte at spille, der tænkte jeg, ej, om lidt så er det os, ja, der står der. Ja. Det var lidt hårdt. Ja. Og så havde formen, jeg skrevet et brev til ham. Ja. Det går jeg så overvejer, om han skal, om han skal have. Eller de skal med ham. Mm. Det går jeg tænker lidt over. Og jeg tror, jeg læser det for ham. Ja, det lyder som en god plan. I aften. At han får ordene med sig. Ja. Ja. At det ikke bare... Det var nu den der, der satte gang i det. Ja. Der har sat mange tanker i gang. Ja. Den lille sætning der. Ja. Ja. Det er jeg glad for, at det vil komme. Ikke? Helt sikkert. Ja, jeg skal nok bakke op, hvis der er et eller andet. Det ved jeg. Ja. Det ved jeg. Ikke noget problem i det? Nej, nej, det ved jeg godt. Han ser så bange ud, synes jeg. Jeg ved, I går og talte med Britt om, jeg er simpelthen så bange for hans øjne. Ja. Jeg har altid elsket hans blå øjne, men jeg er simpelthen så bange, fordi de er så store, og de suger, som om han kæmper med et eller andet, det er ikke sådan lige, jeg ikke kan hjælpe ham med. Ja. Det gør mig lidt angst lidt. Ja. At de er så voldsomt store. Ja. Så det der med, at han har været ham, sådan en, der har... altså, hvis vi skulle op ad en trap, så var det ham, der tog fat i mig. Og ikke? Ja. Som nu vel, og det er mig, der skal hjælpe ham ind i huset. Så det er sådan, han har altid været... Altså, den mulighed har han jo aldrig haft, men altså... Han troede, han havde nogen, ikke? Ja. Han var hjælpsom. Ja, det var han helt sikkert. Og jeg kan, der, nu er der bare ingenting, der er ingenting, der er ikke engang noget at holde ved. Hej. Hej. Tusind tak. Nej. Skal vi tage det værksted, så er det nu, når vi går ud, og så tager vi havnen. Ja. Grønvisen boede i Børnum Sogn, en lystig gammel Vendelbo. Folk sagde om ham, at han var dogen. Selv sagde han blot tonen med ro. Nu har Krein noget af en tørstig sjæl, og for at få søvnen ud af hans krop, så tog han ham med morgenindpæl af hans bedste bjæsk, når han stod op. Hey! Og fatter med noget kokolæg, to og tryk, vi hudder, vi bakker, vi slåsser sammen, jo kreds, vi gav, så der noget ved. Se, morgen havde Krein været skidefuld, og hans hoved gjorde forskrækkelig ondt. Så da han stod op, faldt han omkuld og drejede halsen en omgang rundt. Og doktoren kom og så til Krein, men Krein var gået hjem til Gud, så hans kone gjorde ham ren og pæn og sendte til familien bud. Hey, doktor, hey, hvor mand er man ude på kollegen? Vi hudder, vi bakker, vi slåsser sammen, jo kreds, men godt, hvor der noget ved. Hey, doktor, hey, hvor mand